Ja, hej og goddag og velkommen til. Jeg hedder Mathias, og i dag skal jeg lære at spille en lille smule guitar. Ja, jeg kan lige så godt bare springe ud i det, som det er. Jeg starter lidt ud med en A5 skala, så lige fyrer op for nogle rytmer der andet. Så. Easy, eller andet, ja. Det var sådan, så får den de her hurtigt i korte træk, så jeg lige selv kan være med, ikke også? Ja.